Anders Biver Sørensen, 28 år og fra Tommerup på Fyn. Anders er glad for biler, men siden han for 3 år siden i en kæmpe brænder kørte galt og væltede en ko, ja, så har han holdt sig på vandvognen. Og i stedet for at køre bil, så bruger han nu tiden på at tælle nummerplader på de mange biler, han møder på sin vej. Hvad så, Anders? Det er ikke noget for dig det her mere, eller hvad? Nej, men altså nu var det jo, at jeg... Nej, det er jo træls. Men jeg var kommet fra det igen. Altså, Anders, kan man sige, at du er ramt i replikken, eller hvad? Jamen altså, du ved nok jo, jeg var jo, jeg var jo alkoholiker, og det kom sig jo af, at... Hvad kan man sige, du er på vandvognen? Ja, det er jeg jo. Altså, du vil jo ikke have en bajer, vel? Nej, jeg har stoppet med at drikke alkohol, efter det gik så galt jo. Ja. Jeg kørte jo i grøften, så det... Ja. Det var sgu træls. Altså, hvad er det, der er så spændende ved sådan nogle nummerplader der? Jamen altså, det er jo rigtig, rigtig spændende, fordi... Altså, kan man sige, at dit glas det er halvt tomt eller halvt fuldt? Det er jo halvt fyldt jo, fordi jeg har jo prøvet et nyt liv. Du må have en god dag.